Jeg hedder Anton, og jeg går på HTX i Roskilde. Og jeg er anden år, og jeg går på matematik, fysik A-linjen. Jeg har været inde og høre noget med omkring matematikken, hvorfor den er svær at forstå. Og jeg har også været inde og høre omkring nogen, der har lavet et eksamensforlag. Og så har jeg været inde og hørt omkring eksperimenterne her. Jeg har bygget en tornadomaskine, fordi det skulle jeg prøve at se, om man kunne lave. Jamen, jeg hedder Augusta, og jeg kommer ud fra Roskilde Katedralskole. Jeg troede faktisk kun, at det var matematiske og fysiske retninger, man kunne studere herude, men der er også samfundsfag og humanistiske, har jeg fundet ud af. Altså egentlig så havde jeg tænkt, at det var i hvert fald ikke et sted, jeg skulle hen. Men efter sådan at have været her i dag, så er jeg blevet sådan mere åben for, at det godt kunne være et sted med de muligheder, som jeg også gerne vil. Så prøver vi lige at dreje dig rundt en gang til, og nu skal du altså lade være med at vælte ned fra stolen, fordi så får jeg ballade. Og så prøver jeg at tage armen ind. Nu. Sådan der, ja.